der værelse igen. Vi skal op på taget. Jeg bare gør det nu. Sådan. Jeg løber ud og gør det nu. Ved du, Jeg kan ikke komme nogen vej. Jamen, så slip din slange. Det kan jeg ikke, på grund af, at den er ikke nede der, hvor jeg kan trykke alle mulige ting. Sådan der. Nej, hvor var det dumt. For højt. Det er det ikke engang. Jeg tror, du skulle til at gå højere. Nej. Jeg finder det. Jeg kan ikke i. Kom her. Jeg skulle tro, det var en vandslange. Sådan der levende. Og så bare gør den længere. Det vil jeg i gang med. Og så faktisk lidt højere, faktisk. Ellers jeg gider fandme ikke blive brændt. Ah! Ikke så højt. Lidt ned. Ned, din ged. Skal jeg lige have den helt ud? Er det fint der? Nu smelter du metal for din stige. Smukt. Er det fint der? Ja. Din fucking idiot, ærligt. Jeg døde det der. Nej. Hvorfor er det? Jamen. Ja. Undskyld, Philip. Sorry. Jeg flytter aldrig en stige. Jeg skal ikke lade være med at flytte stigen nu. Hvor nu af? Hvor er jeg på vej hen? Jamen, jeg kan ikke lide det der. Nej, jeg er i brandbil. Jeg kommer op med. Jeg kan ikke finde ud af at bruge den anden. Den skal længere ned. Længere ned? Længere ned. Pause. Stop! Hvor er det brandbil? Stop! Du kan ikke komme ned. Nej. Hvad kan den ikke? Kæft, jeg er god, Christian. Jeg håber lige kommer. Fuck dig. Men fuck, går du her? Jeg skal ned nu. Taber. Ej, nu sidder jeg fast i hjælp. Oh my god. Prøv at se. Lige at fylde den her. Oh my god, oh my god, oh my god. Så blokerer vi også lige vejen. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Hvorfor blokerer det derovre? Kun herovre. Bum, badum, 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 badum. Dadum. Dadum, badum, badum, badum. Dadum, dadum. Og brandordning til vagtcentralen kan tilbage på brandstationen i en kode 0. 1. 1. One. Det er ikke noget, man selv skal skifte gear. Kan skifte. Nope.
Det er den, vi vil slukke, så skat. I skal også have pause nogle gange. Fuck, det er kedeligt, mand. DLC er kun sjovt, når der er mange. Og jeg går på dot og øver mig i at køre der.